Hej og glædelig 1. december. Vi har lavet en lille julegiveaway, hvor I har muligheden for at vinde lidt snacks samt lidt M&M-vin. Derudover så udløber vi også en H.J. Jørgensen-jakke, som er god her hen over vinteren. Så følg med på siden og hold øje med de kommende giveaways. Og rigtig god dag.